Det værste folk kan sige til mig, det er, Gud, hvor er du smuk skaldet. Altså, jeg bliver så arg indeni. Nu er jeg absolut ikke voldelig, men jeg har faktisk lyst til at slå dem og sige, er I søde eller være med at sige de der ting, for det er ikke fedt at være skaldet. Jeg kan jo ikke finde på at gå uden på ryg, fordi det ikke er mig. Det er koldt. Det er grimt. Jeg synes, jeg ligner sådan en trokker-ting. Og jeg tror også, selvom jeg var 20 kilo lettere, så ville jeg aldrig nogensinde gå rundt skaldet. Jeg synes ikke, det er pænt. Men faktisk bryder jeg mig heller ikke om den negative opmærksomhed, det har omkring det at være skaldet. Og igen, Gud nej, hvor har du kræft? Eller Gud, du er ved at dø. Jeg sagde det ikke højt, men jeg havde det meget svært ved det at pludselig at tabe håret. Jeg havde det så svært, så jeg rent faktisk ønskede, at jeg var kræftpatient, fordi så kunne folk ligesom forstå, hvorfor taber hun håret. Jeg har det, der hedder alopecia, som er i folkemunde pletskaldighed. Det vil sige, at jeg har ikke hår nogen steder på kroppen. Mit er universalt. Man kan have det delvis. Man kan have det nogle steder på kroppen, hvor man ikke har hår, og man kan have det over det hele. Så jeg har også tabt al kropsbehåring, både bryn og vipper, og ja, alle steder på kroppen. Der sker jo mange ting omkring en, når man mister så meget kvindelighed, fordi det synes jeg, det er at have hår. Og have øjenvipper, og have noget at putte mascara på, når det ryger, så røg selvtilliden også. Så det at tabe håret har en smerte, men det har endnu mere smerte ved, at hvert år, der skal vi bevise over for kommunen, at vi stadigvæk er skaldet. Vi skal ansøge om at få et hjælpemiddel. Er I klar over, hvor krænkende det er at bede det offentlige om hjælp? Og sige, jamen jeg har faktisk ret til et hjælpemiddel. Vi har behov for hår, så vi kan være os. Og kan vi ikke være os, så kan vi heller ikke gå ud og arbejde. Vi kan ikke tage uddannelser, vi kan ikke være børn, der ikke bliver drillet i skolerne. Og det er måske lidt mærkeligt, kan man sige. Fordi nej, jeg har ikke noget håb om, at mit eget hår gror ud af hovedet igen. Jeg har et håb om, men alligevel ikke et håb, fordi jeg ved godt, det ikke sker. Men ønsketænkningen ville være, at jeg fik bryn og vipper. Så nej, om mit eget hår på hovedet kommer igen, det er faktisk lige meget. Fordi jeg tror, at frygten for, at det så ryger af igen, faktisk er større.